Foreningsbyen Antager danner ramme om Præstevangen 10, den fødte bolig for førstegangskøbere og seniorer. Er man på jagt efter et hjem, der kan formes efter egne præferencer, er der tale om et blank canvas, for hjemmet kunne godt trænge til nogle gange kærlighed. For eksempel er både køkkenet rumligt og kvalitetsrigt, men det har haft sin storhedstid. Måske kunne det få nyt liv, hvis det sammenlægges med den fine tilstødende stue, så lyset får lov til at strømme gennem begge rum. To gode værelser spreder boligens anvendelse ud, både som kontor, børneværelse eller gæsteværelse, foruden det store forældresoveværelse. Der findes desuden et nyere badeværelse fra 2014 i en meget fordelagtig størrelse. Og prikken over i'et er bindeledet mellem inde og ude, nemlig den overdækkede terrasse. Ejendommen rummer også over en stor kælder til diverse hobbyprojekter samt en integreret garage. I sneklædte landskab med skoven som bagtæppe stråler denne lille villa fra 1975. Haven er stor og let at passe, selv for dem uden grønne fingre, som her får et skønt udeareal stik mod vest, omkranset af hæk. Ejendommen er perfekt placeret lige ved Antager Å, som har naturens idyl lige i baghaven. Lindbergs Ejendomshandel byder indenfor.